Per, det er mandag morgen, og markederne er alt andet end rolige. Hvad er det, der bevæger dem? Ja, der er absolut ikke noget, hverken at glæde sig til, øh, eller at være særlig spændt på, kan man sige, på den positive måde. Det, der bevæger markederne, det er to ting. For det første, jamen så har coronaviruset for alvor fået sit risikotag i investorerne, som frygter ikke kun spredningen, men også, at der kan blive tale om en langvarig effekt. Det er den ene ting. Men det, der sådan gør udslaget, Jamen det er, at oliepriserne her fra morgenstunden falder i underkanten af 30% yderligere, ud over det, som de allerede faldt i fredags, hvor de bakkede med 10%. Og årsagen til det, jamen det er, at OPEC ikke blev enige med Rusland om at imødegå den lavere forventede efterspørgsel på olien. Og det har altså den konsekvens, at investorerne de nu frygter, at Saudi-Arabien vil pumpe mere, og Rusland samtidig ikke vil skrue ned for hanerne, for nu handler det om midt under det her coronavirus, hvor efterspørgsel efter olien falder, er en kamp om markedsandele. Det vi ser i dag, det er det, som jeg vil karakterisere som øh, vindstyrker af fuld storm med stor risiko for øh, orkan. På aktiemarkederne er der udsigt til, at investorerne kan blive 4-6% fattigere, når de europæiske markeder åbner her fra morgenstunden. Så der er god grund til at følge med i udviklingen, som altså er skabt af et olieprisfald på mere end 35% fra torsdag og her til mandag morgen.